Han skruer. Ja! Wow! Jeg må hellere gå ud og købe nogle nye møbler. Ja, eller jeg må bare gå. Så jeg går nu. Ja, lad os tage bilen hen til byen. Det var ikke den her vej. Hvorfor er jeg så en klovn? Og så er det lige over det bjerg. Og så... Nej! Og så kører vi. Vi er lige ved at ryge, så... Vi rører også. Det er hårdt at være en bjørn. Der var jo heller ikke noget. Nej! Det er altså nogle gange bare svært at gøre. Jo, det er dernede byen er. Skal jeg komme derned? Jeg kunne hoppe. Ja. Det gør jeg bare. Der er sgu fandme langt nede. Åh nej, åh nej, åh nej. Og jeg landte heldigvis med en faldskærm. Det er byen. Ja, måger bare for sindssyge. Jeg elsker bare mine mågevenner. Mågerne bare flyver rundt og ind overalt. Så nu skulle det lidt forladt igen. Godt. Jeg havde sgu nogen for faldskærm. Jeg kan høre nogen. Mor, derop. Wow, mor. Slap lige lidt af. Det var det. Ikke op i rummet. Så ikke jeg kan se nogen. Der er nok nogen et eller andet sted. Kør en helikopter. Hvor er alle henne? Hvorfor bør jeg egentlig tænke på mig? Så tænder jeg mit lys. Hvor er jeg henne? Nå jo, det er jeg.
Kan jeg høre noget bag den her væg? Nå. Jeg tror, jeg skrev noget på min teleporter. Og... Bip. Hjem. Jeg er hjemme. Jeg tror bare, jeg så udenfor. Ja. Men jeg købte ikke nogen ting, nogen bare. Nå, ligegyldigt.